Ja, wenn wir vieles können, ja. Det her med at synge til instrumentalmusik, hvordan er det? Altså, jeg oplevede det for første gang sidste år, da jeg skulle overføre en cellokoncert i Gåseøjne af Niels Rønsholt. Det var en cellokoncert i Gåseøjne, fordi at, det er et værk i ni satser, hvor jeg spiller celloen som en guitar, som er noget, jeg har gjort meget, og altså hen over knæet, og så synger jeg. Og det har jeg aldrig gjort. Jeg har aldrig sunget. Jeg har knap nok sunget i kor. Og så havde jeg en mærkelig oplevelse, da jeg går på scenen, så siger Niels til mig lige inden, hvor du egentlig sunget før? Så tænker jeg sådan, jeg har jo aldrig sunget nogen steder overhovedet før. Jeg tænkte, skal man det? Inden, jeg er først lidt på, da jeg gik på scenen, ikke? Det kan da godt være, det er et problem det her. Og så pludselig, da jeg stod og sang, så følte jeg mig fri, som jeg aldrig har følt mig før. Jeg kan ikke forklare hvorfor, jeg følte bare, nu udtrykker vi os. Og så er jeg blevet ret hooked på det, og så havde jeg lyttet til Ivan Buenes projekt Schubert Lounge, hvor han selv synger. Og jeg havde hørt Niels Rønsholt, grunden til, at han skrev et værk til mig, var fordi jeg havde hørt ham synge sit eget værk, Mørkit, prisbelønnet værk. Og jeg synes, det var noget helt utroligt udtryksfuldt og rørende over den uperfekte stemme. Jeg har meget svært ved at acceptere, at min egen stemme ikke er perfekt, men det er faktisk det, som drog mig mod Ivan Buenes projekt og Niels Rønsholts projekt, når man synger. Og så er jeg lykkelig over, at Jakob han er med på den. Fordi han havde godt nok ikke regnet med, at han skulle sidde og synge til en koncert for 3 uger siden. Nej, men jeg er dårlig til at sige nej. Og det tror jeg, Jakob han udnyttede lidt. Jeg er god til at sige nu.